Ja, så er jeg der igen. Nu har jeg fået uploadet den første video. Nå. Ja. Hvad skal vi snakke om nu? Jo, vi skal snakke lidt om loven om tiltrækning. Så skal vi snakke lidt om mine planer for fremtiden. Vi skal ikke snakke om det drømmejob, jeg er ved at manifestere, selvom vi så godt nok lige kommer til at berøre det i den her planlægning. Se. Jeg har jo en blandet fremtidsplan. Ej, den er ikke helt væk, den blænde der. Men det skal jeg lige fortælle som bi-info. Jeg har fået et værktøj til at fjerne blæner med. Og det er simpelthen at skrubbe det der hvide snask af. Det gør hammer ondt, når man gør det, men så går de væk hurtigere. Nå, det var sådan set ikke det, vi lige skulle snakke om. Det er jo en hel historie om sig selv, det med manifestationen der. Nå, planlægning. Se, jeg skal ikke leve af, det er i hvert fald ikke min tanke lige umiddelbart, at jeg skal leve af at undervise folk i loven om tiltrækning. Det er der så mange andre, der kan gøre. Men det kommer til at blive en bibeskæftigelse, fordi der tilsyneladende her i landet ikke er nogen, der er vant til at bruge loven om tiltrækning. Og det er en meget en skam. Fordi der er mange, der kunne have gavn af det. Så det kommer selvfølgelig til at blive en bibeskæftigelse der, hvor jeg kan slippe afsted med det. Og det vil også... Og det vil de fleste YouTube-videoer i år handle om. Så er der i forhold til drømmejobbet. Jamen, drømmejobbet, det er en kombination af noget, der laver penge, og så noget, jeg interesserer mig for. Meget interessant sammensætning. Drømmehuset, det har jeg ikke tænkt over endnu. Drømmehuset har jeg ikke tænkt over endnu. Det kommer. Eller jo, jeg har prøvet at manifestere et eller andet med drømmehuset, men det er mest noget med, at jeg skal være alene der, hvor jeg flytter hen. Det har ikke noget andet at sige. Det er selvfølgelig også loven om tiltrækning, jeg bruger til det. Men det kunne jeg også bruge det JHS-felt til at arbejde ind her. Arbejde ind i. Men den del har jeg ikke besluttet endnu. Et JHS-felt burde kunne gøre hele arbejdet. Men jeg kan ikke udelukke, der skal monteres lidt mere. Men det næste JHS-felt, det med drømmehuset, det bliver et såkaldt stationært felt. Hvilket betyder ikke, at man manifesterer noget nyt som tredjepart i det felt, når jeg skal manifestere drømmehuset. Fordi der eksisterer det allerede forhåbentlig. Men jeg kan ikke udelukke det uventede med hensyn til drømmejobbet og med hensyn til manifestation, fordi der er ikke andre, der gør det her. Så det er sådan set den nemme del. Se i den anden video, der snakkede jeg jo selvfølgelig lidt om en manifestation med en trykpumpe og snakkede lidt om lidt forskelligt. Den her video her, der vil jeg forklare lidt om, hvordan jeg har tænkt mig at gribe det andet, det med loven om tiltrækning og det med videoer. Fordi selvfølgelig skal jeg lave videoer om, hvordan jeg får det til at virke, så noget, så andre kan bruge det. Men jeg har ikke tænkt mig at lave penge på det. Det bliver meget non-profit, det her. Det vil selvfølgelig generere nogle reklamepenge på sigt og noget. Men det vil blive meget non-profit, det her. Loven om tiltrækning kræver jo noget speciel viden at bruge. Altså, det er jo noget speciel viden, det her, jeg har fået fat i. Og den anden YouTuber, han skal jo ikke have tak, men han gør det kun på engelsk, hvilket betyder, at der er mange danskere, der ikke kan følge med i det her. I hvert fald de danskere, jeg tænker har brug for, den her viden her, kan ikke følge med i det. Derfor laver jeg jo selvfølgelig lidt bros op på noget af det, jeg har prøvet af. De teknikker, jeg har prøvet af. Fordi så ved jeg, at det er noget, der virker. Altså, så jeg ikke copy-paster det for nogle andres kanaler, men simpelthen selv afprøver, hvad der virker og hvad der ikke virker.
Og det er sådan, jeg bruger loven om tiltrækning. Nu har I set det eksempel med den trykpumpe der. Det var faktisk pissegodt eksempel. Fordi den har voldt så mange problemer, den med trykpumpen. Så, ja. Jeg har også manifesteret penge. Det har faktisk været rigtig, rigtig nemt at tiltrække en masse penge. Indtil videre har jeg nok tiltrukket 8.000 kroner. Rent faktisk i ren cash, cool cash. Men jeg fornemmer, at jeg kan komme til at tiltrække endnu flere penge lige pludselig. Jeg mener, at i den anden video, der satte jeg et flueben med en, der hed 6.000. Det viser jo bare, at jeg kan tiltrække 6.000. Det betyder jo faktisk, at det føles ikke som så meget mere. Så kan jeg tiltrække endnu flere penge. Ja, jeg kan altså. Et andet sted, I kan se det, eller man kan se det. Eller jeg kan se det. Det er et Paul Pool. Der har jeg rent faktisk spillet mig op lynhurtigt op i Superligaen der, på grund af, at jeg har manifesteret så meget. Så det går også hurtigt der. Ja, det gør så. Hvad har jeg ellers manifesteret? De der endeafslutninger, der må jeg faktisk ikke manifestere. De er kommet af sig selv. Men jeg fik dem bestilt allerede i maj, og det er faktisk væsentligt tidligere end i 2020. Hvilket igen fortæller, at udviklingen i år er blevet komprimeret. Det har jeg sørget for at gøre. Altså. Jeg burde måske lige have været opmærksom på loven om tiltrækning i 2020. Det var jeg da faktisk også. Var det ikke noget af det, jeg brugte i sommer? Jo, der brugte jeg også loven om tiltrækning. Det var jo et udmattelsesløb mod systemet i sommer. Og der manifesterede jeg sgu fra dag til dag. Og det er derfor, jeg er i fred til at lære at manifestere i sommer, så der kunne ikke ske mig noget ved det. Så jeg øvede mig øvede på det, indtil jeg kunne gøre det uden videre. Hvilket resulterede i en efterskole, tror jeg, en helt anden verden. Så det fortæller jo noget om, at jeg kan manifestere rigtig godt. Men jeg ved ikke, hvordan de næste manifestationer de vil udfolde sig. Fordi jeg har selvfølgelig manifesteret en masse ting sidenhen. Jeg har to bøger indtil videre fyldt med manifestationer. Den her og den her. Jeg tror her, der er der nok 100-200 ønsker i den her. Så er der nok 200 ønsker i den her. Det er altså mange ønsker. Og jeg gemmer altid de sidste sider i bøgerne her, for hvis der er noget af det, der manifesterer sig. Og så kan jeg lige notere, hvad der er dukket op. Så kan jeg nemlig sætte bogmærker i og skrive nogle noter til, hvad der dukker op. De der paperblank bøger, der er de dyre. Så derfor er jeg gået over til dem her. Den her i stedet for, fordi den havde jeg, og den var gratis. Det er selvfølgelig orange papir, så man er nødt til at klistre noget andet papir i, hvis man skal tegne noget, der er vigtigt med farver og sådan noget. Jeg har faktisk ikke så ondt i visdomstænderne mere, for det har jeg nemlig også lavet en manifestation af. De skal selvfølgelig ud, de visdomstænder. Men spørgsmålet er, hvordan de skal komme ud. Om de skal trylles væk, eller de skal trækkes ud, eller hvad de skal. Det er faktisk lidt sjovt. Jeg tjekker lige, at I kan se, hvad man skriver. Fordi så tænker jeg nemlig, at vi laver en lille opgave selv. Nej, I kan ikke se på det her papir. Så jeg kan ikke lave det, at jeg manifesterer et eller andet live. Det burde jeg faktisk gøre. Så jeg kan fortælle jer, hvordan man gør det.
Scripting. Scripting er faktisk en af de bedste manifestationsmetoder, man kan bruge. Fordi uanset hvor du er henne, så skulle det for dulden da være muligt at scripte. Rent faktisk, i hvert fald. Uanset hvordan dit søvnmønster eller lignende er, så kan du altid scripte. Og så vil du altså kunne manifestere, at du scripter. Det med helbredsmæssige ting, det er, har jeg afholdt mig fra et stykke tid at manifestere med. Fordi jeg ikke vidste, hvordan tingene vil reagere på det. Men nu er tiden vist inden til, at jeg skal hoppe ind i et nyt kapitel af manifestation. Fordi ting kan jeg sagtens manifestere. Så nu tænker jeg, at jeg hopper ind i et nyt niveau af manifestation. Og det bliver sjovt det her, fordi jeg så skal til at manifestere penge og alt muligt. Og jeg kommer også til at hjælpe mine venner endnu mere nu. Så det skal blive sjovt. Ja, jeg tænker egentlig, jeg har været det hele igennem med, hvordan man manifesterer sådan noget, tænker hele møllen. Men der vil blive ved med at komme videoer om, hvordan man gør det. Fordi det vil selvfølgelig være vigtigt, at alle får lært det her. Jo flere, der kan bruge det, jo bedre. Der er vist noget i mit ben, der ikke er helt i orden. Det er selvfølgelig nogle mølletandhjul, jeg har prøvet at manifestere den her gang. Og så har jeg prøvet at manifestere det 8-kordels tovværk eller trosseræb. Det er bare lige for at se, om jeg kan lave et eller andet, der er gammelt, der som jeg ikke kunne få fat i førhen til at manifestere sig. Og ja. Se, det jeg egentlig gerne vil snakke om nu, og nu kommer vi nemlig til hovedsagen i det her, i den her video her. Hovedsagen. Vi ser, om jeg kan finde den her manifestation. Ja, der er den. Giver lige et lille stykke tid til at forsøge at læse det. Godt. Det her, det er en, et rigtig kontroversielt greb, jeg har gået ind og lavet, indgreb, jeg har gået ind og lavet ved revision. Jeg er simpelthen gået ind og har ændret nogle parametre inde i børnehaven med det her. Og jeg kan faktisk allerede se nu, at ændringerne er begyndt at forblande sig op i nutiden nu. Der går selvfølgelig en masse tid nu fra den her revision, den rent faktisk vil nå frem i fremtiden, eller nå frem til nu. Fordi det jeg har gjort i den her revision, kan jeg jo forklare. Det er, at jeg har induceret en ny kontaktpædagog i børnehavetiden. Det sidste halve til hele år i børnehavetiden. Og den manifestation, den vil jo så medføre, at der er en masse ting, der ændrer sig, en masse parametre, der ændrer sig, alt ændrer sig. Fordi en ændring i jagtvejtiden kan meget vel ændre skrillingeskolen, den kan ændre CSV, den kan ændre erhvervsskolen for den sags skyld, og så frem til nu. Det vil ændre sig lynhurtigt, da den her lidt specielle revision-teknik her. Så, og jeg fik jo faktisk det, jeg gerne vil have i fødselsdagsgave. Jeg fik 2.000 kroner, 2.500 kroner i fødselsdagsgave. Og det fortæller jo, at jeg jo rent faktisk er lykkedes med at ændre et eller andet i børnehavetiden. Men jeg ved ikke, hvad jeg har ændret, og jeg kender ikke det fulde omfang af den manifestation her. Det kender jeg faktisk ikke det fulde omfang af her. Men jeg kan garantere, at der er meget mere på vej nu, når jeg har ændret det her. Fordi der er en masse konflikter
ude på Skrillingeskolen, som hvis den gamle Peter kontaktlærer der var der, som også er superskurk i nogle af mine drømme, hun ikke var der mere det sidste år, så er der faktisk mange ting. Mange konflikter i Skrillingeskolen, der slet ikke vil eksistere. De vil slet ikke kunne eksistere, de konflikter mere. Og det jo ændrer jo lige pludselig det hele, fordi så vil det ændre tingene op mod 2011 og 2012. Altså, det er jo der, det egentlig bliver interessant, at jeg har ændret det der. Jeg har ændret det så langt tilbage, fordi de konflikter, der så kommer frem efter i 2003 til 2006, de vil simpelthen fordampe. De fordamper simpelthen de konflikter. Og så står vi lige pludselig tilbage med en konfliktfri, næsten konfliktfri Skrillingetid. Det vil så igen påvirke årene 2009, 10, 11, 12 og 13. Hvilket jo så vil betyde, at der er endnu mindre konflikter der, der er endnu mere flow der. Og det flow, det vil så gå hen og påvirke CSV, og så vil vi så komme frem til nu. Så rent faktisk behøver jeg ikke at revise noget andet i Skrillingetiden eller noget, fordi jeg bare går tilbage og ændrer til et par parametre i barndommen, og så ændrer hele lortet sig. Det laver en totalt forskellig timeline, det her, når jeg går ind og ændrer det sådan her. Og det er jo det, der er så smart. I stedet for at bruge en masse energi og en masse aftener og netop på at manifestere ændringer i Skrillingetiden og CSV, så går jeg simpelthen ind og laver det helt inde i fortiden, det her. Fordi så lige pludselig, så kommer det ud, så påvirker det alt andet. Og det er hammer smart. Så kan man jo selvfølgelig diskutere, når jeg har lavet det her greb her, om det vil kunne påvirke drømmejobbet, sådan at jeg ikke kan måle, om det er mit JHS-felt, eller det er alle de andre, der har virket på drømmejobbet. Så det vil jeg faktisk gerne forklare jer. Det kan jeg selvfølgelig godt se forskel på, for jeg kan jo selvfølgelig godt se forskel på, om JHS-feltet det har komprimeret udviklingen. Det kan jeg allerede se, det har nu. Så derfor kan jeg også se, at drømmejobbet er på vej. Det her til gengæld, det vil selvfølgelig ændre en masse andre parametre, også herhjemme og med familien, som jeg så håber måske kan gøre, at JHS-feltet ikke skal være så voldsomt at vise så mange tænder hjemme mod familien, som jeg kunne frygte gøre. Hvis ikke jeg havde revist det her. Faktisk har den her revision her faktisk virket hammer godt. Allerede nu kan jeg se, at tingene har ændret sig med den. Det var i sidste uge, jeg lavede den, og jeg er faktisk overrasket over, hvor hurtigt det har virket. Men det er kun en lille del af det for børnehavetiden, som har vist sig nu. En lille del af de ændringer her. Jeg estimerer, at der er en ændringspakke på 50, måske 70 ting, som vil ændre sig med den her. Og de 70 ting vil jo så betyde, at der kan komme en massiv succes, som er uafhængig af drømmejobbet. Det kan være en lotto-gevinst, det kan være en jackpot-gevinst, det kan være alt muligt, som lige pludselig kommer med den her revision her. Nu har jeg selvfølgelig revist det med den hornindføring for jagtvejtiden, men jeg kan altid tilføje et nyt kapitel, hvis det er det, jeg ønsker. Men fordi at jeg allerede kan fornemme, at det har ændret sig det hele nu, så tænker jeg egentlig ikke, at jeg tilføjer flere kapitler til den revision. Det her, det ved I jo selvfølgelig godt. Det er endenafslutningssættet, jeg har manifesteret. Og det er selvfølgelig et sæt, endeafslutningssæt til det kabel her. Ikke en færdig endeafslutning. Jeg skal selv montere den. Det er det halve af det. Det er ikke en kompressor at manifestere her alene. Det er det med at være på markedet oppe i Randers at manifestere. Ja, nu har jeg skrevet 10.000, og så er det bogstavskrab. Der er så mange flotte manifestationer her. Altså, jeg kan love for, at nogle af dem bliver vilde. Den sidste bagerste bogen,
Den gennemgår jeg altså først, den sidste manifestation, hvad det er for det JHS-felt, jeg har kørt med her det sidste stykke tid. Det vil jeg først afsløre, når jeg har fået drømmejobbet, og det hele har lagt sig igen. Så afslører jeg selvfølgelig, hvad det er for det JHS-felt, jeg har fået. Jeg har allerede afsløret, at feltet i 2015 var baseret på en efterskoletrøje, eller flere af dem, for at få, som jeg jo vidste, vi tager fokus væk fra den gamle klasse der. Det var faktisk ret uspekulært, ikke? Var rigtig, rigtig snedigt, fordi jeg så fik kvalt de problemer, der var ude på CSV, sådan set. Det gik ret hurtigt. Fordi jeg startede med at bruge JHS-metoden i februar, og det startede altså med at give på i marts. Altså i slutningen af marts, så det var altså lige 2 måneder efter, jeg startede med feltet. Og i starten af... Vel, det gav faktisk på det hele foråret 2015, og det jeg kan faktisk fornemme, at det er det samme, der er ved at ske nu, at det hele giver på det på samme måde. Altså et frit felt, det er, når jeg er alene hjemme, og der ikke er andre. Og dem har der altså været, på de seneste par uger her, der har altså været 10-12 stykker af dem, så vidt jeg er orienteret. Og det er altså mange på 2 uger, det er altså næsten. Det er faktisk ret mange dage, jeg har været alene hjemme. Og i den her uge, der bliver det ikke mindre. Der er det 3 gange, jeg er alene hjemme. 3 dage. Så det her, det er altså lynmanifestation. Og jeg kan mærke, tingene går bedre. Og jeg kan mærke, det hele virker nu at akkumulere. Fordi jeg begynder at skyde manifest. Fordi jeg har revist det med jagtvej. Jeg ved, der er nogle parametre for jagtvejtiden, der ikke har ændret sig, som jeg så har gået ind og revist. Som måske kan ændre sig. Men jeg har ikke det fulde overblik over, hvad det er, der vil komme med ændringer med den revision. Altså, jeg er slet ikke klar over det. Jeg er faktisk slet ikke klar over det. Altså. Jeg kan godt, altså jeg har også prøvet at revise et eller andet snask fra Skvællingeskolen for at se, om jeg kunne revise det. Det har jeg selvfølgelig også gjort. Men jeg har jo så tænkt over, hvad de her konflikter bundet i, og de bundede jo noget i jagtvejtiden, meget af det, faktisk det hele. Så det har jo selvfølgelig gået ind og revist. Og på den måde har jeg jo så ændret den meget med det. Jeg tror, jeg vil skyde på, at 60% af konflikterne i 2003-2006, de er skyldes jagtvej. I 2006-2009, der vurderer jeg, det er 25% af alle konflikter, der er direkte impliceret af jagtvej, og så er det så de sidste 30%, så det er i alt 55%, der stammer fra jagtvej, eller kan spores ned dertil. I 2009-2011 vil jeg vurdere, det er 40%, der skyldes jagtvej, mens de resterende lige selvfølgelig også er et biprodukt af det, men som ikke er direkte forskyldt af det. Det skyldes ikke direkte jagtvej de sidste, men og i 2011-2013, der vil jeg sige, at det sådan set er rester fra jagtvej, som er skyld i meget af det. Og 2013-2015, altså februar 2015, der vil jeg sige, at det er også meget jagtvejs skyld. Så den her revision her, den er altså gået ind og lavet nogle ting her, som har ændret sig. Jeg kunne have induceret hvad som helst i den her revision, men jeg valgte simpelthen at indskyde nye kontaktpædagoger, simpelthen skyde det hele om, skyde det hele til hjørne og alt muligt. Og det virker. Ja, du kan se, jeg sidder her alene og filmer indenfor. Det er fedt. Det virker. Så jeg håber rent faktisk, at folk de forstår det her med revision, og de forstår det med loven om tiltrækning, de forstår det hele om, at vi kan altså ændre alt, hvad vi ser og står i, og hvad vi gør, det kan vi ændre. Men altså, jeg er glad. Jeg er rigtig, rigtig glad, fordi min metode rent faktisk giver på det. Og faktisk noget af det her, jeg har brugt, det har faktisk givet på det hurtigere end i 2015. Fordi CK-feltet og JHS-feltet blev først startet op i starten af slutningen af, eller i slutningen af februar i år for alvor. Og der kunne jeg jo godt se, at det nok skulle køres med, at det faktisk gav det på det allerede i april.
Men det var selvfølgelig en separat manifestation, jeg brugte der til den her. Men så har det ellers sket på det hele tiden. Så loven om tiltrækning er altså begyndt at virke kraftigere nu. Og mange af de tegn, der står omkring loven om tiltrækning, dem har jeg faktisk begyndt at kunne fornemme nu, de her tegn her. Mange af dem ser jeg, søger ikke efter dem, jeg kigger ikke efter dem, jeg ser dem bare lige som en påmindelse om, at det hele er på vej til at rette sig nu. Men ligesom et isbjerg, der kælver, når jeg går ind og ændrer noget inde på jagtvejtiden i de parametre, jamen så vil det jo kælve det hele. Det hele vil kælve. Og det er jeg faktisk spændt på, hvad der sker, når det hele kælver her lige om lidt. Jeg kan allerede se, at det er begyndt at, give, at slå og hvad skal man sige, at knage rent faktisk det hele nu. Det hele det er begyndt at knage. Det kan man se med frit fælde, det kan man se med penge i fælde, der skal jo, det kan man se i flere steder, at det begynder at knage vildt. Netop fordi jeg har revised det her. Men det fulde omfang, det har jeg ikke fået at se nu. Og det kan godt. Og det er det, jeg lige skal huske at sige. De her ændringer i børnehavetiden, de vil selvfølgelig kunne ændre nogle ting omkring drømmejobbet, der så gør, at drømmejobbet vil komme endnu voldsommere og endnu hurtigere. Men det generelle billede er altså, at drømmejobbet er en separat manifestation, som jeg dog, fordi jeg ser valgt at tage ansvar for den del separat. Men jeg kan ikke udelukke, at de blander sig sammen, de to manifestationer. Fordi hvis den her ændring af jagtvejtiden, den gør det, jeg forventer, den gør. Og det tror jeg nemlig, den gør. Og nu løber vi ud for tid igen. Ved I hvad, jeg holder lige en pause, så filmer jeg igen. Hej hej.